Ja, så er det torsdag den, det ved jeg ikke om datoen, jeg kan ikke finde ud af, mere den 7/6. Og vi er på vej ud fra havnen med de der piratskibe, som I kan se bagved her lige nu, som der er masser af. Og så skal vi ud og sejle den 3-4-5, det ved jeg ikke. Jeg siger altid noget på godt, så er jeg fri for at sætte og fortælle det bagved. Jeg kan ikke huske det. Og foran det, der sætter Henning. Og det regner vi med, at snart skal ned i baren. Ej, hvad den er det? Og det blev nok en dejlig tur. Nu er der ikke rigtig noget filmet lige her. Hvad sagde du, at skulle? Ja,